Vi ordner alle gange bruger næsten. Så. Eller ikke? Nå. Er du klar? Jeg brænder igennem. Fuck, den brænder igennem. Prøv at se, hvor meget den brænder, mand. Ja, yeah. Prøv lige at slukke for der pisse der. Ja, kom lige bare. Bare hold det over. Nu må springe. Glasset springer den lidt. Lykke! Prøv lige komme og kigge. Det er så, vi skal være. Fuck, det er varmt. Hvad siger du til det her? Kæft, der er meget ild nede under, mand. Jeg plejer bare at gøre sådan noget. Okay, Lykke. Det er fandme grønt, mand. Hvad bliver det, siger du? Det er lidt grønt. Det er fordi, der er klor i. Klor reagerer først på grønt som kår. Ja. Og for helvede, hvor er det varmt, mand. Jeg tror, det er nok ikke nok. Hvad er det i? Hvad er det i? Det er klor, hvad det er klor. Nej, vi har været noget CAOH. Hvad er i det? Med P. Okay, pulje til det. Kommer der bundfald derovre? Den har bundfald derovre. Jo, der kommer lidt bundfald. Det er jo tegn på, der er CO2. Ja, det kan vi godt se. Er det meningen, at det skal være i? Må vi godt stoppe det?